så drejer vi rundt. Hej alle sammen, som I kan se, vi lige lavet lidt mad. Vi lavede nudler. Så vi vil bare smage på det. Vi har fået sådan en lille her. Okay, skal vi ikke bare prøve med? Okay. Den her. Ja, og vi putter det der, hvis vi skal smage det. Lad os lige smage. Nej, lad os lige gøre sådan her i stedet for. Ej, det er meget bedre. 3, 2, 1, nu. Det er rigtig godt, det her. Ej, jeg har lyst til mere. Ej, og vi har mere. Vi har meget mere. Må jeg ikke tage en anden tallerken? Nej. Stop. Jeg spiller lidt. Lidt mere. Ej, ikke mere. Nå, men det smager rigtig godt. Husk at like den. Og abonnere. Eller kommentere. Hvis I har lyst. Det var alt for den video. Hej hej.